Oplevelse at være i Californien. Det har været min første tur udlands i lang tid, så det har været utroligt spændende at se et andet land og en anden kultur og bare opleve en masse ting. Det har været virkelig spændende, synes jeg. Der er så mange ting, man oplever, så man lærer sig selv utroligt godt at kende, når man kommer langt væk hjemmefra. Og det har været, det er en ting, man ikke kommer til at glemme, og det er bare lidt svært at klare noget, man skal opleve. Det er det helt sikkert.